For 3,5 år siden, der flyttede jeg ind i den her lejlighed. Det er faktisk en fremlejelejlighed, og det betød, at jeg ikke rigtig gad at gøre noget ud af indretningen. Og det er dumt. Man skal altid gide at gøre noget ud af sin rede. Så nu har jeg besluttet mig til, at jeg vil lave mit soveværelse. Det eneste jeg gjorde faktisk dengang, det var at male væggen her bag ved mig. Nu trænger jeg til en ny farve, jeg trænger til et nyt udtryk, og jeg trænger til, at når jeg er inde i mit soveværelse, så har jeg det godt. Det er jo faktisk rigtig mange timer, vi bruger i vores soveværelse. Så jeg skal have en rigtig god seng, det er det vigtigste, og så skal jeg have en flot farve på væggen, og så skal jeg lige have stylet det lidt. Men inden da, så vil jeg lige rydde op. Jeg skal lige have fjernet alting ud af rummet, og så glæder jeg mig til at komme i gang. Jeg håber, det er fint. Og bagefter så kommer afpink-sengen, og den glæder jeg mig altså fuldstændig som et lille barn til at få sat op her. Det bliver godt. Så er jeg hos farvehandleren. Men det er jo noget af en udfordring, for her er så mange flotte farver. Dyrup har lavet et trendkort, som jeg kigger lidt på. Måske bliver det noget derfra. Hvem ved? Jeg glæder mig til at vise dig det. Jeg er hos Afping nu, og jeg har kigget lidt rundt, og jeg er i hvert fald ikke i tvivl om, hvad det er for en seng, jeg gerne vil have. Men det får du også se, hvis du følger med her i filmen. Jeg har valgt Kingston Aqua fra Dyrup, og det er jo en rimelig heftig, lidt nærmest en turkisagtig farve. Og det har jeg altså valgt, fordi at det snart er forår. Til vinter, der tror jeg vælger en mørkere farve, men nu skal der fuld skrue på foråret. Så nu er der faktisk ikke andet at gøre, end at gå i gang med at male. I morgen skal den have en tur mere, og når jeg er færdig med det, så skal den lige tørre lidt, og så kommer sengen. Og jeg får altid så meget maling på mine fingre. Så er det dag 2, og jeg har faktisk lige nået at male den sidste gang her på væggen. Og det er lige ringet på døren, så nu kommer min seng. Prøv lige at følge med i øvrigt. Jeg er meget glad. Nu skal jeg i gang med at starte.